Det her er en lille video om, hvordan man kan bruge andre fonte end standard på sin webside. For eksempel finde nogle Google-fonte, der matcher godt, så det ser pænt ud. Men før jeg hopper til Google-font, så skal vi lige sikre, at vi forstår, hvordan fonte egentlig fungerer på webbet eller i CSS'en. Så jeg har en tom CSS her, og hvis jeg nu skriver body, og så kan jeg vælge min skrifttype med font family. Og der popper de her muligheder op, den foreslår fra Visual Studio Code. Og hvis jeg vælger en af dem, den her, og gemmer, så kan jeg se, så skifter skrifttypen. Font family betyder, at det er den her familie af skrifttyper. Vi kommer om lidt til, hvad en familie det er. Og den siger så, at det første prioritet, det er Arial. Den næste, det er, den, hvis den ikke kan finde Arial, så tager den Helvetica, og hvis den ikke kan finde den, så tager den en sans serif, og det er browseren, der selv ved, hvad den så skal gøre. Vi kan også se nogle af de andre forslag, der er her. Den har Times New Roman, hvis man gerne vil have det til at se ud, som om man ikke har brugt nogen font. Og vi har nogle vadane, som kan minde om Arial til forveksling, og også falder ned til sans serif, hvis den ikke kan finde andet. Men det er bare nogle forslag, som Visual Studio Code den kommer med. De er utroligt brugt, men man kan faktisk bruge i hvilken som helst skrifttype, man har på sin computer. Så hvis man kigger ind i fontmappen, og ser, jeg har for eksempel en, der hedder Jokerman her. Så den kunne jeg også vælge at bruge. Font family, Jokerman. Og så er det den, der passer til alt. Jeg har også en anden en her, der hedder Juice ETC. Men hvis jeg skriver Juice, det virker ikke. Hvis jeg skriver Juice ETC, det virker. Det virker faktisk. Mange gange er man nødt til at skrive det i anførselstegn eller apostrofer for at få det til at køre. Udover font family, så er der også en masse andre font properties, man kan sætte. De mest udbredte er size, som selvfølgelig er forskellig fra element til element. En H1'er er større end en H2'er, der igen er større end en P'er. Og family, den har vi lige brugt. Og så weight, den siger, det er noget om, hvor tyk fonten er, om den er bold eller ej. Og style er, om den er kursiv eller ej. Og alle de andre her er noget mere avanceret, hvis man virkelig går op i skrifttyper. De første fire her er de mest almindelige. Så hvis jeg nu siger font weight, bold, alt skal være med fed. Så har vi det helt fed. Og hvis jeg siger font style, det skal være italic, så alt skal være kursiv. Men nu er det jo ikke sådan særlig smart, at jeg bruger den her Juice ETC skrifttype på min webside, fordi hvis andre henter den, og de ikke har den font installeret, jamen så kan de ikke se den. Så lad os slippe af med den, og så i stedet for at gå ind på Google Fonts, der er fonts.google.com, der er et væld af forskellige skrifttyper, der altså ligger på nettet, så vi kan bruge dem. En af de mest populære er for eksempel Roboto, og hvis jeg trykker på den, så kan jeg se, at der er en masse forskellige udgaver. Der er en tynd 100, tynd 100 italic, light 300, light 300, regular. De her thin, light og regular, det er bare en anden måde at udtrykke tallet på, altså hvor fed den her skrifttype er. Og først når vi kommer op i bold 700, så kan vi se, så hedder den bold. Men hvis jeg nu gerne vil bruge den her light 300, så kan jeg vælge den, og så popper den op med det samme og siger, jamen, for at bruge det her font, så skal du kopiere det her kode ind i din HTML og skrive den her font family i din CSS. Jeg prøver lige at skrive den her først. Font family. Og så kan jeg se, jamen, det virkede faktisk. Det var jeg lidt. Nej, det virker ikke. Den falder bare tilbage til sans serif, fordi Roboto ikke er der. Men hvis jeg så kopierer det her og sætter ind i min HTML, og det er vigtigt, det skal være før mit eget stylesheet, fordi inde i mit stylesheet, der henvender jeg jo til den her skrifttype. Så derfor skal jeg før det sætte, paste den her ind. Det blev gjort der. Og så er den der. Så har vi den skrifttype. Og jeg kan så vælge at gøre den
at sige, jamen font weight, hvis den så skulle være 700 og være fed, det bliver den ikke rigtig. Se, det bliver ikke den her tykke tykke en, fordi den havde jeg ikke slået til. Så hvis jeg lige siger, om den skal jeg også kunne bruge, så skal jeg tilføje den til min liste, og så forsvandt listen, den er heroppe under det lille symbol. Så kan jeg se, nu har jeg både light 300 og bold 700. Det er det samme CSS, men det er noget nyt HTML, så jeg kopierer det bare lige en gang til, og så overskriver jeg de tidligere. Og så kigger vi på. Så ser det pænere, eller pænere og pænere. Det ser i hvert fald mere rigtigt. Men nu er jeg ved det, så at det jo, jeg skal jo kun bruge bold til nogle af skrifttyperne, og ikke til dem alle sammen. Jeg vil jo gerne have den her bold og den der her, men det her, det skal bare være almindeligt. Men der kunne jeg egentlig bare fjerne den her font weight. Så finder den selv ud af, at H1'er og H2'er, de bruger den fede udgave, og P'er og alt andet bruger den tynde. Måske er det lidt for trist bare at bruge den samme skrifttype til alt tekst. Tit så har man en skrifttype til sådan de store overskrifter, en anden en til de underoverskrifterne, og så en tredje til hvad kan man sige, brødteksten. Og vi kan selv sidde og vælge og finde alle mulige ting, der passer herinde på Google Fonts, men det kan godt være svært at matche dem, så jeg vil anbefale den her FontJoy, fontjoy.com, hvor den laver tre skrifttyper, der passer sammen. Den siger Montserrat til de store overskrifter, Lora til underoverskrifterne og Hint Madurai til brødteksten. Men det er bare et forslag. Jeg kan trykke her, og så laver den et nyt forslag med Quattrocento Sans til hovedoverskriften, Rogue Script til underoverskriften og Maitre til de her. Så for at få den, så lad os tage den nederste først. Den åbner i Google Fonts. Jeg kan se, at jeg har allerede min robotord. Væk med dem. Og så lad mig tage min Maitre. Lad os bare tage en Light 300. Den ser pænt. Og så kan jeg gå tilbage, og så kan jeg vælge min Rogue Script. Se, den husker, at jeg havde Maitre før. Og den vil jeg også have. Ja, regular 400, der er ikke så mange at vælge med. Og jeg vil have min Quattrocento Sans. Og den skulle være, lad os tage en Bold 700. Jeg vælger bare nogle tilfældige, jeg ved ikke, hvad jeg vil have. Så har vi fået en komplet ting, der kopierer dem alle sammen. Jeg kopierer det der. Fjerner det tidligere. Det var bare det, der satte min robotor ind. Paster dem ind, sådan der. Og så i CSS'en, der står der jo bare, at jeg skal bruge alt det her, men jeg skal kun bruge en af dem. En linje per hver. Så jeg har min matri på min på det meste, så den kopierer jeg til bodyen. Sådan her. Så kan jeg se, så er den til alt. Men så skal mine h'er jo have noget andet. Så jeg har min h1 og min h2. De skal så have, hvad var det den hed? Rogue script. Som, bum bum, den var her. Så ser det sådan der ud. Jeg tror, når jeg tænker over det, så er det, skal det egentlig kun være H2'erne, der har den her, og så skal H1 have den sidste. Så Quattrocento. Og så har jeg en side med tre skrifttyper, der passer godt sammen. Og så behøver jeg ikke at tænke mere over det design. Så er det kun farver og afstanden og layout og billeder og marginer og så videre.